Lise er over på vores maskine her. Jeg har de Y270 magnetspolen. Det er den her. Det er den, der kører vores slibesten frem og tilbage. Den bliver aktiveret der. Så herover den anden nederst, vi har her, det er magnetventilen til klappen derude. Så skal vi lige ud foran og se. Så har vi her, der har vi føler her. Z118. Som hedder Z054. Det er den, der er her. Den føler på den her, stykke jern, vi har til at sidde her. Så når den er helt over, så mærker den, at den er helt over. Og så har vi Z118. Det er den her over. Det er den trykkontakt, der måler, når den så er kørt helt tilbage, og trykket stiger, at den er kørt helt tilbage. Så har vi klappen herinde, det er den, vi kan se her. Det er den, der klapper op og ned her. Yes. Og det, der styrer alt det her, det er vores A069-modul, som sidder oppe under armlænen. Og det får input fra de her to følere, og så styrer den de to magnetventiler. Og den får selvfølgelig input fra Cevis-terminalen om, hvordan vi skal køre vores slibecyklus.